gastritis nervosa eller nervøst mavekatarr, det kan du selv gøre noget ved. Det første punkt, jeg vil vise dig, det er her på midtlinjen. Det hedder du 20. Du skal lidt om mod baghovedet, lige hvor fingeren falder i et hul. Der holder du et fast tryk. Så er der et punkt lige umiddelbart under ribbensbuen. Det hedder ren 15. Og hvis du lige går en centimeter længere ned, så har du et punkt, der hedder ren 14. Hvis du tager halvvejs mellem navlen og ribbensbuen, så har du et punkt, der hedder ren 12. Derudover så har du et punkt herude for enden af håndledsbuen, her der hedder hjerte 7, som er et meget godt afslappende punkt. Du har kredsløb 6, som er her, hvor du har urspændet, hvis du har ur på. Prøv de punkter,